Det her, det er Jam Experience fra Frederikshavn Cheerleading. På Experience, der er nogle gamle, men nu også en masse nye på. De har haft en sej kamp om at samle rutinerne sammen, men lige nu, der er de klar til at vise jer, hvad I har. Giv dem en stor, stor hånd! Jam fra Frederikshavn Cheerleading, giv dem en stor, stor hånd!